En af de mindste alkoholer, etanol, kan laves på flere forskellige måder. I dette forsøg skal vi danne etanol ved at gære sukker, og derefter bestemme etanolprocenten ved hjælp af destillation. Når man danner etanol ved en gæring, skal man bruge sukker, gær og vand. Hvorfor sukker kommer betyder egentlig ganske lidt. Så man kan både bruge almindelig køkkensukker, man kan også bruge sukker fra majs, som man tit har gjort, når man laver første generations bioetanol, eller man kan, som jeg har gjort her med min klasse, lave cider af æblejuice. I forsøget her, der laver vi 10 liter cider af økologisk æblejuice, og ved at kigge på bagsiden af kartonen, kan man se, at der i 100 ml af juicen er 10 gram sukker. Det vil altså sige 1000 gram sukker i alt i de 10 liter. Og ud fra det, så kan vi altså via mængdeberegninger opstille en hypotese for, hvor meget etanol, der i hvert fald maksimalt kan blive dannet i det her forsøg. Juicen den hældes i en rengjort gæringsband, hvorefter gæren hældes i lidt juice, sådan at man kan få det til at starte med at gå lidt, inden man altså hælder det ned i den store spand. For smagens skyld, der bruges der her en specifik cidergær, men etanol kan man altså sagtens danne med helt almindelig bagegær, så smager det bare ikke særlig godt. Når gæren har stået lidt og er begyndt at boble, så er det et tegn på, at der er liv, og det betyder altså, at den er klar til at komme ned i den store spand. Spanden den lukkes tæt med låg og forsynes med en vandlås. Ideen med vandlåsen det er, at vandlåsen tillader, at alt det CO2, der bliver dannet, kan komme ud af spanden, men det hindrer alt det luft, der er udenfor, i at komme ind i spanden. Kommer der nemlig luft, altså dioxygen, ned til gæren, så vil den i stedet lave en aerob gæring, altså bare helt almindelig respiration, frem for den anaerobe gæring, som er den, der danner etanol. Så det er jo den sidste, vi gerne vil have. Og så skal spanden bare stå i en uges tid, eller indtil den er holdt op med at boble. Nu hvor cideren er færdig, så skal etanolprocenten bestemmes. Og det gør vi ved at lave en destillation og efterfølgende identitetsbestemmelse. Til dette formål, der aftapper vi noget af vores cider og afmåler med en målekolbe præcis 100 ml. Bemærk, at det til sidst altid er en god idé at bruge en pipette, når man laver sådan nogle afmålinger, sådan så man rammer målestegn præcis. Og bemærk også, at når man afmåler, så skal man altså måle ved bunden af den væskebue, der er. Og nu er vi så klar til at destillere, som altså er en metode, man bruger til at skille stoffer i væskeblandinger fra hinanden på baggrund af deres kogepunkter. Til dette bruger man en destillationsopstilling, som består af en varmekappe på en hæveplade, en rundbundet kolbe med vores cider i, en kolbe til at opsamle vores destillat, og så et svalerør, der køler gassen og forbinder de to kolber. Og bemærk, at der også er et termometer, så vi kan måle temperaturen af den gas, der bliver dannet. Så vi sætter den koniske kolbe i varmekappen, tænder for vandet, tænder for varmen og putter pimpsten ned i kolben. Pimpstenene gør, at cideren den ikke stødkoger. Og vandet, som vi bruger, det køler altså dampen ved at komme ind i et rør i svalerøret ned i enden, og så komme ud igen i toppen. Det vil altså sige, at svalerøret er et rør i et rør, sådan så at vandet kan løbe den ene vej opad, og gassen den kan fortættes til en væske, og altså løbe den anden vej nedad, uden at de to de blandes med hinanden. Når cideren endelig begynder at koge, så er det primært etanolen, der fordamper først. Og det kan man se ved at kigge på termometeret, der viser, at temperaturen kortvarigt er konstant omkring 78 grader, som også er etanols kogepunkt. Hvis man laver spiritus, så er det jo så her, man stopper destillationen, altså al etanolen er fordampet. Og så destillerer man det destillat igen og igen. Og det er så oftest derfor, hvorfor der på spiritus står, at det for eksempel er trippeldestilleret. Men det er altså ikke vores formål. Vi vil hellere gerne sikre os, at alt det etanol, der har været i vores cider, kommer over i vores koniske kolbe. Så derfor der fordamper vi også en masse vand. Det sørger altså for, at al etanolen for det første kommer med, og hvis der sidder noget tilbage i svalerøret, bliver det også skyllet med over af det vand, vi fordamper. Når destillationen for alvor kører, kan man meget tydeligt se effekten af svalerøret, ved at dampen meget tydeligt fortætter sig præcis der, hvor det kolde vand møder den varme damp. Og så skal man altså bare vente til omkring 50 ml er blevet destilleret. Nu hvor vi er færdige, står vi altså tilbage med en blanding, som kun består af ren etanol og ren vand, og altså ingen sukkerrester eller gærrester eller farvestoffer, som der ellers godt kunne være i vores cider. For så at bestemme etanolprocenten, starter vi med at veje en tør 100 ml målekolbe. Denne tilsætter vi så vores destillat og fylder den op med demineraliseret vand. Og det vil altså sige, at nu har vi alt det etanol, der var i 100 ml cider, i en ren blanding med vand, som nu igen er præcis 100 ml. Etanolprocenten i den oprindelige cider, det må altså være det samme,
som i kolben, vi har her. Så kolben, den vejes igen, og ud fra forskellen i de to masser på den fyldte og den tomme kolbe, kan man altså bestemme massen af væsken, og dermed densiteten af væsken. Når man kender densiteten af væsken, så kan man sammenligne den med en tabel for densiteter af vand- og etanolblandinger. Sådan en er der her, som er vist med forskellige grafer, og grunden til, at der er forskellige grafer, er fordi densiteten af sådan nogle blandinger også afhænger af den temperatur, som blandingen har. I vores forsøg her, der var temperaturen 21 grader, som jeg selvfølgelig glemte at filme, så det må I bare nøjes med at tro på og sandt. Og det var alt, hvad jeg havde for denne gang. Hvis man gerne vil se noget om teorien, der ligger bag det her forsøg, så kan man se videoen om alkoholer her. Og ellers så kan man tjekke flere videoer ud inde på kanalen.